Ifølge Carl von Linné 1707-1778 var jordkloden i begyndelsen meget mindre end nu, og Adam navngav hver art, han så på sine vandringer i Edens have. Det var dette arbejde, Linné med sit klassifikationssystem ønskede at videreføre og færdiggøre. Siden verdens skabelse for omkring 6.000 år siden har arterne ynglet, så der nu er flere enkeltindivider end nogensinde før, og dyr og planter har spredt sig ud over planeten, der samtidig er vokset, der til stadighed vokser, så der altid er og vil være plads til dem. At kloden vokser, fandt Linné tydeligt bevis på i ophobningen af sand i havnene i den svenske skærgård. Planter og dyr tjener hinanden i naturens husholdning, påpegede han, og opfattede det som et helligt tegn på Guds enorme storhed og visdom, og alle arter takker deres skaber, fordi han har sørget for, at de passer ind i verden de steder, hvor de lever, for arterne er til for hinanden, og hvert enkelt dyrs død sker til gavn for et andet. Kun få har dog som Carl von Linné indset, at verden vokser. Det skete for den mongolske hersker Goth Lakhan, ca. 870-920. Da han en nat i sit 30. regeringsår vågnede pludseligt fra urolige drømme. Vilde fasaner og emuer med papegøjefjer og krokodillehoveder jo endnu omkring, imens han vendte og drejede sig under hestehuderne i sin brede herskerseng. Men da var det sket. Søvnen og drømmene kunne ikke længere fange ham ind. Fuglevæsenerne forsvandt, og snart var han lysvågen og lå og stirrede ud i den frostklare nat uden for teltet, og forstod da med et, at verden vokser, at den enorme steppe, han som barn red henover, har bredt sig, at bjergene bare i hans korte levetid allerede har opnået en ny og hidtil uhørt fylde, og at han selv, når han forsøger at tænke tilbage, ikke længere er i stand til at overskue sine erindringer. Hvad hed hans tjenere? Døde som levende. Alle hans kvinder, alle hans børn, fjenderne han har slagtet i hobetal, vennerne han alene har omfavnet. Verden er uendelig naturligvis af den vidtfavnende verden. Dens fremfærd over kontinenterne er ustoppelig, tænkte han. Ingen kan begribe dens vækst. Hvor mange lande han end underlagde sig, forstod han, og rykkede sig uroligt rundt i sengen, så kurtisanerne vågnede, satte sig op og stirrede ængstligt ved synet hans fortrukne ansigt og vilde blik. Jo mere var der bag ham, der forsvandt. Den næste, der forstod, ja, virkelig indså, at verden vokser, var en ældre lægefrue i Salzburg, frau Elisabeth Stressemann, født Jünger. Frau Stressemann havde netop været hos frisøren, da hun på vej hjem foran den imposante bygning i 5 etager og nygotisk stil, hvor de boede, og hvor hendes nu pensionerede mand, Karl Wilfred, havde haft sin velrenommerede praksis i stueetagen, med et forstået, at huset havde bredt sig ud der i gaden, og at det var det, der var årsagen til, at bygningen gennem de seneste årtier, hvor hun havde haft sit liv og sin færden i kvarteret, havde slået op til adskillige revner i murværket. Frau Stressemann standsede op. Hun stod tavst ved aviskiosken under lindetræerne på det modsatte fortorv. Hun så på vinduerne og på nedløbsrørene, og tillod sig selv at indse, at hun, til trods for damefrisørens ihærdige indsats, ikke var helt ung længere, og at hun snart og med nødvendighed skulle dø. Og imens dødsangsten greb hende på den alt gennemtrængende måde, forstod hun, at bygningen og hele Salzburg og hele verden ville vokse videre, også efter hendes endeligt, at den ville strække sig ud med sine vulkaner og jordskælv og revnende murværk, og ingenting, selv ikke de mest ødelæggende og spektakulære opfindelser, krige og revolutioner nogensinde, ville kunne ændre på det. Et sidste tilfælde bør nævnes. Da det tredje rige fra vest og Sovjetunionen fra øst invaderede og fjernede Polen fra europakortet, blev den polske hær forsøgt udslettet. Med støtte fra England blev de styrker, for hvem det lykkedes at bringe sig selv i sikkerhed, dog på ny organiseret, og det var dengang en særlighed for flygtede polske mænd at finde og melde sig til tjeneste i den polske hær. Englænderne sørgede for, at hæren fik våben, ammunition
og sine egne mørkeblå uniformer med det polske flag og rigsvåben syet fast på ærmerne. Men i spørgsmålet om bygninger, kontorer og kaserner takkede de polske øverstbefalende høfligt, men vedholdende nej tak. Polen var måske nok ikke længere at finde på europakortet, men i de unge soldaters bevidsthed var det verden, der havde strakt sig ud, og ikke deres fædreland, der var ophørt med at eksistere. Verden var vokset, og i processen var Polen blevet væk igen, ligesom man i et distræt øjeblik kan glemme sine bilnøgler eller forlægge sit brilleetui. De havde forlagt deres hjemland, og nu flakkede de om på det sært deformerede kontinent på hesteryg, for i Polen har man en lang og stolt tradition for kavaleri. Det var den polske hær, der som den sidste nedlagde våbne og afklædte sig af uniformerne, da verdenskrigen i 1945 endegyldigt var slut. Ja, faktisk er der krigshistorikere, der har påstået, at det ikke er sket endnu, at den polske hær derfor endnu i dag galopperer rundt på stepperne, der vokser.